Her er der en del af min have, som er ret vild. Den er faktisk rigtig vild. Det er selvfølgelig startet med en kæmpe stor græsplæne. De tidligere beboere, de havde nogle buske ude i kanten. Man kan se forsytia og ribes, og der kommer jasmin, og der er længere nede, der er en tamarisk, en meget speciel lyserød. Jeg synes ikke, den er særlig køn, men indtil videre har den fået lov at blive stående som en slags hegn. Så er der 2 træer. Nu skal vi lige ned og se og finde dem. Ja, der er træer på højre side, men der er 2 andre også, som er 2 moreltræer, og de blomstrer faktisk nu. Det var hvad der var, da jeg overtog haven. Så begyndte jeg jo med vanlig iver at grave bedene op, eller grave bede ud i plænen. Og det er altså, ja, det er nok været en god idé at få alt græsset væk og få lagt nogle fliser. Men det gjorde jeg så ikke. Det sviger lidt til mig nu. Der har vi en af kattene. Den er ret vild med at rende efter mig ude i haven også. Især når hunden ikke er med. Her har vi en opstammet stikkelsbær. Det gør det jo lettere at plukke dem, må jeg sige. Og den er flankeret nede ved bunden. Der er der en krans af purløg rundt om. Og så har vi, det er en spansk kørvel, eller det er den, der smager af anis. Og den er rigtig dejlig at have. Man kan gå og spise frøene, mens de endnu er grønne. De smager rigtig dejligt. Og så er der en balsam. Den hedder også på engelsk, så kalder man den Bible Leaf. Men det siges, at man brugte dem som bogmærker i salmebøgerne. Det skal jeg lade være usagt, der er rigtigt, men det kunne da tænkes. Så har vi en kinapurløg. Og der er noget oregano. Og så er der en meget sjov plante her, som nu vælter det hele. Som jeg egentlig troede var væk. Jeg havde købt den og fået den hjem fra en planteskole, men synes ikke, den blev til noget før. Lige pludselig sidste år var der sådan en mærkelig roset, der blev større og større. Og til sidst så sprang den ud. Og jeg lagde billedet på min blog, fordi jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad det var for en. Så var der en, der sagde, at det ligner en farvevejt. Altså en plante, som bruges til at farve med, altså måske tidligere især. Men det fik mig da til at tænke på, at den havde jeg da faktisk også bestilt. Så her er den. Og nu kommer den åbenbart igen her. Jeg tror, den har sået sig ved siden af den, der var sidste år. Så det er egentlig ikke samme plante, men en ny, der kommer. Midt i alle oreganoplanterne, kan I se, kommer malurt. Det er ikke den almindelige malurt, det er en lidt mindre en, den hedder romersk malurt. Og dem har jeg haft et andet sted, men de er rigtig, rigtig vilde med at kravle rundt. Også så sig. Her står der en sibirisk purløg. Den minder lidt om kinapurløgen. Sådan lidt hvidløgsagtig i smagen. Og videre har vi en moderoreganoen. Har vi en rabarber. Og så har vi en midt i dernede forneden, der er en, jeg kan næsten ikke nå det. Der er en, kan man se den? Der, en rødligge. Og så kommer den store her, det er en lægekålsukker. Og jeg vil vise jer, her er også et skilt. Og det er urter. Der står i det bed her, mange af dem i hvert fald, de har antiseptisk virkning. Og det er blandt andet rødliggen og lægekålsukkeren. Så har jeg løvefod også et eller andet sted her. Kamille, morgenfrue, de kommer senere. Så kommer missen der. Ja.